mange camps på den ø her. Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest. Maybe we get a hunting party down here. No, Father Matthias went himself. Told us to stay out. You hear that? I'll see what I can find. Lord. Er der flere? Er der flere? Tror jeg ikke. Jamen så... Lute. Toodaloo! Sådan der. Ind i flere ruiner, fedt. Fire is needed. Ja, man får lige fat i noget fejre. Det kan jeg ikke få lov til. Så hvis jeg ikke kan få lov til at hoppe op nogen steder... kan jeg skyde den der op, eller noget stil? Ja, ja. Genialt. Glem lige at tage hans ting ham herovre. Okay, tak. Badum. Nogle gange synes jeg, det er svært for nu, ja. Der chok. Okay. I'm done. Ja, det var jeg altså ikke tæt på. Oh yeah. Smoke, man. Det er ikke så dårligt, må man sige. Jeg synes faktisk, det er et okay, spændende spil, indtil videre, må jeg indrømme. Så jeg er ikke... I can do this. Jeg er ikke skuffet endnu. Det er jo godt. Det her, der er sådan lidt det der Uncharted vibe. Ikke helt lige så godt, og heller ikke helt lige så god grafik og så videre, men... Men... Udenbart et okay, solidt godt spil. Indtil videre i hvert fald. Lidt sjove mekanikker en gang imellem. Som måske er lidt mere besværlige end det behøver at være. Men det er selvfølgelig for at prøve at aktivere en på en eller anden façon. Så, jeg vil lige hjælpe ham. Nej.
Det behøvede vi ikke. Ej, han er blevet et af. Ikke så lang tid mere. Good to see you two, girl. Sorry, they did a real number on your leg. No, looks worse than it is. Have you heard from any of the others? Nothing. Nothing. Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. Yeah, but you need bandages, morphine, antiseptic. Also in the pack. Shit. Exactly. Come here. Come on. You do? No! Oh, don't do this to me, bastard. Du må efterlade ham, og så prøve at finde den der skide backpack. Okay. Ej, hans... Begge han overlever det ikke, altså. Han er færdig. Glem ham. Glem det, kvinde. Med det ben der, så kan han ikke være der ret lang tid. Lige præcis. Du kan ikke dræbe alle ulvene. Eller kan hun? Det vil hun garanteret gøre for at prøve at beskytte ham. Okay, så vil hun vil op og smadre dem. Flot. Jamen, det kan jeg garanteret ikke undgå at skulle gøre, så. La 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 la. Åh, der er den. Nej, jeg skal bruge... Og ild først, det gider jeg ikke lige ikke tænke på nu. Nu skal vi lige op til de skide ulve og smadre dem. Chok. Hvad sker der? Kan vi tænde vores ild samtidig? Så har vi den der, hvis det skulle være. Nå, de har taget det, det var rigtig ulvende. Det er vores alarmting, der er der godt nok. Den har vi lige her. Nu er der en kø der bag ved hende, synes jeg, jeg kan høre. Okay. Got to get this back to Roth. Er det nu den rigtige vej, jeg går? Oh, chok! Væk. Åh, firkant.
Åh, smukke. Trekant. Yes. Knak den. Åh, så går vi videre. Tæt på. Overhovedet ikke. Jeg har styr på det, mand. Bare rolig. Rolig, rolig. Ingen problem. Jeg synes, de har dræbt en del mennesker. Umiddelbart. Det gik da. Han er ikke død, fantastisk. Eller, det ved jeg selvfølgelig ikke nu. Det er muligt, han er. Right. Let's get you patched up. Bum, bada, bum, bada, bum, bum, bum. Cola refill. Nej. Jeg tror, der er gået et godt stykke tid som sidst. Nej, han vågner. Fantastisk. Er det ikke skidt? Lady like you learned to do a thing like that. Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. Mange tak. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Yeah. We need to send out that SOS. SOS. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. A Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You. You just don't know it yet. Den der opgraderede den der, må man sige. Well, let's have my fast learner then. Just be careful, Laura. Jeg skal prøve. Jeg skal åbne mig derop nu og sætte den her, hvad hedder det, hjælpetransmitter op på et bjerg. Øverst deropagtigt. Kontroltårn, tingest. For at sende et nødsignal ud. Climbing axe. You might want to give that axe a go on the rock wall over there first. Okay, det prøver vi så. Fancy. Jeg ved ikke, det gik så godt. Nå, okay. Jamen her, så. Altså, det skal være sådan noget porøst crap, der er, hvad man kalder det. Det er kun på sådan noget, der jeg kan gøre. Ah, jeg kommer op herover. Smukt. Godt, så tager vi lige et kick igen. Deroppe i stedet. Så hvis nu vi bare lige... Åh, oh, hvad laver jeg? Hvad laver jeg?
Nee.